Og nu har jeg siddet og taget lidt noter under de 2 takketaler, og så vil jeg prøve at lave et slutnummer, hvor jeg prøver at udtrække fongen af det. Og først og fremmest så vil jeg sige, at til de 2 herrer fra Weekendavisen, jeg har abonneret de sidste 15 år, jeg nyder det meget. Jeg tænker, at måske jeg gerne vil give jer forslag til sådan en... noget, der kan peppe stemningen lidt op om morgenen, sådan lidt fodboldagtigt, ikke? Altså, jeg ved ikke, om I kan huske den serie, der hed Edderkoppen. Den var rigtig god. Og der foregik rigtig meget af det på en pressegang. Og der havde de sådan et bestemt kampråb, når de mødtes om morgenen. Jamen, det var vist alt, mine damer og herrer. Så siger jeg ikke god arbejdsløs. Kommer der. Mine herrer. Sproget. Husk sproget. Det synes jeg er så flot. Og der er det så, at jeg vil foreslå følgende lille kampråb. Det må man godt, når man har fået en pris. Ikke? Så må man godt lave lidt høje knæløftninger ude på gangen og være lidt kålhøen, som det hedder med et moderne udtryk. Og der vil jeg så tage et nummer fra 81, der aldrig blev et hit, hvilket er rigtig, rigtig synd. Og det er med Times og Noff. Times står for Hans Times, han døde desværre her for nogle måneder siden, og Noff, det står for Niels Ole Frederiksen. Og de havde et smukt nummer, hvor man bare skal tilsætte et ord, og så bliver det til en slagsang for de herrer. Sådan her. Altså nummeret hedder Weekend, Weekend. Det gør det helt nemt, ikke? Sådan her. Weekend, weekend, weekend. Avisen. Weekend, weekend, weekend. Avisen. Weekend, weekend, weekend. Avisen. Weekend, weekend, weekend. Avisen får prisen. Altså det er bare et forslag. Her kommer mit sidste nummer. Lad os gøre det. Der er et af de allerbedste 80'er hip-hop hits, der starter med Lardy-dardy, we came to party. Og det rimer næsten på Arne Hardis, men det skal jeg nok lade være med. Gør sådan her. Okay. Tillykke til Lund, Mortensen og Arne Hardis. Op fructus Scania Ardit. For vores flora skal ikke være en lille flora, det skal være en vild flora. I mundtlige og trykte flora. Det må ikke glemmes, selvom vi deler 98% genetik med chimpanser, så skal vi være lidt bedre som danskere. Det er derfor, at vi går i skoler. Det er nemlig der, vi lærer at tolke og takle symboler og finde dem i en kontekst, så det ikke kun bliver tekst, fordi vi har brug for en koncert med store noder, som vi bryder i vores nordiske hoveder. Fordi det meste af vores snak, det er en indre dialog. Så lad os hylde Dannebrog, mens vi danner endnu en nation, der skal leve af citat innovation, citat slut. Men det er også helt fint med nogle klichéer, det er ikke fuldstændig forbudt. Men jeg er bare en ordmand, der repræsenterer riget, der oprindeligt gik helt ned til Normandiet. Det var dengang vikingerne var onde, der kunne alle forstå Gunløs ormtungen. Så det kunne være sjovere som borger, hvis du ikke bare vil have livet til at gå over. Det er sådan en ting, vi har haft, fordi vi har simpelthen brug for noget sammenhængskraft. Fordi det er det tirsdag, i morgen er det onsdag, og i morgen er det stadigvæk det samme grundlag, som vi bygger på. Det håber jeg, det er en del pointe fra Jørgen, som I tykker på. Fordi dansk har lidt et domænetab, er blevet opslugt af det angelsaksiske morænegab. Aldrig har der været mere trafik over de nordiske grænser, men prøv en gang lige at tage en piberenser ind ud af dine ører, så du kan forstå norsk og svensk i dit humør. Fordi det her, det er ikke en ølslager. Nej, Jørgen han citerer ølslager. Fordi han går til sprogroden. Også når han ser smukke piger synge ved floden. Det var egentlig smuk musik, men han lyttede, og det berørte og bevægede ham ikke. Det var ikke de højere magter. Han havde det lidt ligesom jeg har det med X-Factor. Det er ej den vante tunge, og det er ligesom med den vi skal sjunge. Fordi Holbergs tog til sin store ærgen og kom på tysk skole i Bergen. Ja, det er noget værd noget, så kan man dø af elle. Vi forstår ikke noget, der er ældre end Helle. Så må jeg skælde og smelle. Det er lidt rærligt, men det litterære, som burde være så kærligt. Men helt ærligt,
Hvem har svarene? Ikke mig. Nej, det har Hans og Arne. Så nu vil vi begrunde showet og se, hvem det er, der gemmer sig under året. Dem, der taler til en konge og ikke til nogen støder. De er ikke bloggere, de ser ikke Big Brother. De giver magthaverne en på goddagen, og lige om lidt så kommer der en halvgod roman. Men det er fint nok, vi følger ikke det poppede flow. Vi ligner de gamle mænd fra Muppet Show. Den ene Statler, den anden er Waldorf. Det er all heart, de er all prof. 0 stodder, alt kongen, når de kigger på os ned fra den balkon. Helt ned på Parnasset. Ja, det er lidt nasset, men nu finder vi pladsen. Fordi op på den balkon, der koger de bouillon af den berlinske fong. Og grunden til styrken og bredden, det er fordi de deler byrden og glæden. Så her kommer der en venlig tale. Det er lidt sent, men lad mig se, om jeg kan få den halet. Altså, aktuaren accelererer aggressivt. Endelig en pris i mit liv. Så nu er der glæde, helt uden bremser. Det er bedre end et stort G i første klasse med 3 bamser. Så kan man sidde på en skammer eller skramle i det gamle flag og sige, alt var bedre i de gamle dage. Det er på høje tid, de yderste øjeblik. Så nu fejrer vi det for fuld høj musik. Mellem rubrik Hans. Med parenteser om, for det er fandme korrekt dansk. Tak fordi I nåede det. Det gik lige. Giv mig nogle papirer af en skummel mand med en frakkekrav, så jeg kan give en minister et nakkedrag. Nej, det er ikke det vi skal. Ikke her i dag. Nej, vi gør det med oprejst pande og opsmøget ærm, siden de første gang skrev på skærm. De er ude i marken, de er i parken, de er i engen, og de forklarer os sammenhængen. Tak skal I have.